Hallo og velkommen til. I dag der er simpelthen kommet sådan noget Wix Bounty, hvor der åbenbart kommer en nyt skin og sådan forskellige ting. Så jeg kan forhåbentlig finde nogen at spille det med, fordi det er squats. Så det må vi lige se på. Men der er nogle challenges, som jeg lige vil kigge på. Der kommer virkelig dem, så sådan noget klar i stille. Man får en glider, og det synes jeg er mega fedt, at man får en paraply, noget andet end at skal... Det er så også at vinde et game, men altså... at det er ikke bare en sæsonglider hele tiden. Der er mange, jeg synes, paraplyer er det, jeg bruger mest. Jeg kan godt komme som en pakke i shoppen, måske med tre paraplyer til en eller anden pris, eller sådan noget. Det kunne være fedt. Jeg rigtig godt elsker dem. Og så er der sådan et wrap her, som man lige kan se. Det er sådan helt sort, det ser faktisk meget fedt ud. I like it a lot. Og så hvis man klarer fem af dem her, seks her, så får man, sådan en backbling her, sådan en guldmønt. Så, ja. Og så kan man se, at der kommer en ny John Wick. Så den anden kan man ikke kalde John Wick mere. Den hedder simpelthen Reaper nu. Han ser sådan her ud. Ham har jeg ikke købt, fordi jeg har den anden. Jeg tænker, det er sgu for meget det samme, til jeg gider at bruge 2000 V-Bucks på det. Men hvis nogen af jer køber ham, så brug lige koden kønne. Det kan også være, at vi have den her fine emote. Jeg holder øje med jer, om I bruger koden kønne eller ej. Hey. Nå, men lad os komme til videoen, og så finder jeg forhåbentlig nogen at spille med. Men er vi klar til til at gå ind i det her Wix Bounty, hvor det gælder om at samle en masse coins. Og det første hold, som når 500 coins, har simpelthen vundet spillet, og man har vist 3 liv. Hvor mange er man så sådan, er det sådan bare to store hold eller? Nej. Okay. Det er squats. Det er squats mod hinanden. Okay. Og dem, som ligger på førstepladsen, andenpladsen og tredjepladsen, dem kan man se på mappet. Okay. Så man skal passe på ved at lægge leaden, fordi at så rusher folk okay. ind og prøver at få dig. Yes. Og der er vist et eller andet. Hvis man lander i tiltet, så tror jeg, at der er noget... Men der kommer op på skærmen. Jeg tror, det er headquarters eller et eller andet. Vi kan lige prøve at se. Okay, hvad sker der her? Prøv at komme herned. Er alle de her skins også buff ved dig? Altså, der skete noget lige før. Nå ja! Alle hoveder og skins er forkerte. What the fuck? Wait, what? Okay, det var mærkeligt. Ja, det var rigtig, rigtig mærkeligt. Hold da kæft. Nå, okay. Jeg kunne også se igennem folk, men okay. Ja, det kunne også være nogen, ja. Okay, skal vi så bare lande og loot normalt, og så skal man ud og samle mønter, eller hvad? Ja. Man kan ikke smadre det her? Nej, det havde den nok ikke. Wait. Kan man ikke smadre det her? Hvad? Nej. Det er det, som er med det her headquarters, Aloysia. Jeg tror ikke, man kan smadre ting. Det kan du andre steder. Ah, okay. Og det er den her, bare den her ene bygning, man ikke kan, eller hvad? Så, nej, det er... Helt tiltet. Jeg tror, det er alt i tiltet. Okay. Nej, det er ikke... Nej, det er bygningen. Jeg tror bare, det er den bygning der, ja. Ja, jeg tror, det er bare den bygning. Prøv at gå ind i den. Og så er man bare... Okay. Okay. Jeg skete der ikke noget? Jo, så er man pækket skræmt, så kan man ikke gøre noget. Jo! Welcome to Continental. Remember, no business while on the hotel grounds. Ah. Ja, se, så du kan ikke... Nej, men på pækket skræmt. Og du kan ikke pickaxe, ja. Hvad så med John Wick sommerhus? Tror du, det er samme dernede? Det ved jeg ikke. Det kan måske godt være. Nå, der er folk herovre. Hvis vi skal nakke nogen også. Jamen, lad os gøre det. Der er bare ikke noget shield. Jeg har en mini sætter, hvis du vil have. Okay. Der kommer en. Nok en her. Der er nok. Ja. Yes. No. Ja, jeg kommer bare tilbage til. Ja. Ej, de der skins, de bugger. Jeg kunne se sådan en eller anden dame med et kaktushoved på. Det var virkelig mærkeligt. Okay. Er du der? Ja. Wow! Vent, der er mange herinde! Ja, der er rigtig mange. Han har også forkert skin på ham der. What? Hvorfor har han en kaktushoved på? Jamen det er jo... Jeg nokkede to derinde. Jeg nokkede også to. Men... Nok en her. Åh nej! På mig! Nokker en. Nokker en også. Nice, jeg prøver lige at tage den her. Hvad får du? Collect Witch. Jeg prøver lige at tage en mini, ja. Okay, den ene er meget liv. Han er nok en. Nice. Der er en, han er oppe øst. Op for. Han er headshot, han er død. Nice. Oh shit, man. Der er der gang i den her, hva'? Der er masser af coins derinde, vi ikke har taget. Hvordan? Nå, det er... Nej, man kan se på kort. Okay. Det er de der guldting, vi skal tage. Ja, okay.
Og fuck, det var ikke min shotgun. Nice. Super. Godt, jeg brugte poppet det chok der. Husk at tage de der coins der. Hvor ligger de hen? De ligger her. Ja, okay, der er, ja. Jeg kan godt mærke, det er første gang, jeg lige prøver det. Jeg skal lige... Han har meget lidt liv. Okay, okay, det er ramt den der. Han blev helt. Ja, der er en mere nede. Og det andet hold. Lad os komme afsted. Det der med, at hovederne er forskellige, det er der virkelig irriterende. Men ja. Ja, vi bliver nødt til at... en her med mig også. Zone. Lige under mig eller en. Hello. Knocker. Nice. Knocker. Spørger du kan komme med? Prøv at komme med. Prøv at komme med. Ja, vi er nummer 1. Ja, jeg prøver lige at se, om jeg kan komme med. Beefed. Don't speak me. Åh, jeg vil beefed. Jeg er snart død. Jeg har ikke noget healing. Jeg var skudt i luften. Et skud mere, så er jeg død. Don't shoot me. Oh shit, jeg røgnede hans box. Men jeg har ikke flere, Oh shit, jeg ved ikke. Hvorfor? Jeg har ikke flere, jeg har ikke flere mats. Det var derfor. Jeg blev fanget i hans box, mand. Det er man. Jeg dør også. Ja, vi har kun et lille spade. Jeg er død. Yep. Cat absolutely laser. Ja, nice. Du har mig laser. Ja. Super. Godt gået. Bare klap ham, og så... Ja, jeg skal lige have... Ja, ja. Det vil jeg lige gøre. Ja, yeah, what? Når der er nogen derude også, okay. Bare pas på, at de ikke lander på dig igen. Ja, yeah, sure. Men vi er nummer 1, lol. Det gik hurtigt. Okay, der er nogen over på rød, kan jeg se. Jeg tog mit skill herovre. Hvad laver han? Fuck ham. Hov, en over dig, en over. Ja, yeah, no. Jeg kommer. Jeg har ikke match, okay. Ja, jeg har ikke match til at bygge væk. Hit. Nice. Make, rest. Jeg har ikke lov til. No. Nice. Stick it. Jeg stikker den. Woo! Der er nogen nede under os. Mhm. Inde på tanken, tror jeg. Sådan her. Okay, det er John Wick med en kage, man skal. Den kommer nu. Ja, det er coming. Åh oh, nej, bagfra. Der kom John Wick. Ja. Yeah. Han har også gjort den her. Der var ingenting. Der er en eller anden her oven på mig, tror jeg. Nej, hvorfor er der anden? Jeg hører ham, man. Hvor der er han? Det var de match, jeg havde. Der er selvfølgelig, så lander han bare igen på mig. Ja. Yeah. Han er godt. Han igen. Det var da også bare dumt, da han gjorde det egentlig. Ja, der er rigtig mange på mig, ja. Ja, jeg kommer. Jeg rammer en ting. Oh my god. Ikke nok. Det var dig. Ja, ja. Åh, jeg skal lade! Åh, oh, no! Kom her. Nice, mate. Okay. Ah, nice. Må du skyde på afstand også? Okay. Han er hvid. Han er ikke skadet. Så meget skjort, nice. Igen, hvad er det for nogle mærkelige skins? Det giver mening. Han er også... var den sidste død. Hvor er der nede under os? Okay. Jeg er pivlet. Oh, han er low. Han er knocked. Nice. Hvorfor gider han ikke aldrig sætte? Au, han skadede mig. Jeg tror, det var... På den sidste. Han var det. Volker. Ja. Har du ikke brugt den der? Nej. En laser. Oh, nej, han har 10 HP. Oh my god. Ingen. Ja, han er død. Jeg er død. No, ja, der er en der. Han har en drumgun. Wow, what? Laser. Ja. Nej, jeg kan ikke ramme. Hvad fanden er det der for skidt? Okay, det er John Wick med... Med hat på, ja. Hvad fanden er det for noget? Åh, vent, jeg har et liv til. Nå, jeg er gået ud. What? What, hvordan er du... Okay, jeg tror du var død, altså helt. Det troede jeg da også, jeg ville være. Fik den ene. Er du lige? Vent, jeg vandt!
Vandt du? Jeg vandt, man! Wow, så er jeg gået ud, fordi jeg troede, at du var det. Kæft, lort forbindelse på Discord også, men nice. Ja. Så vinder vi. Så vinder vi. Åh, oh my god, så får jeg ikke engang vundet. Wow. Jeg forstår heller ikke, hvorfor man starter med coins. Jamen, det er sådan, man får point ved kills eller i starten. Nå, ja, så hvis vi dræber nogen, så taber man alle de coins, man har. Og... ja, okay. For ellers er der ingen grund til at gå efter en early fight, kan man sige, hvis man ikke får noget som helst ud af det. Ah. You smart. Mhm. You loyal. 10 ud af 10 brain. Husker alt. Også flaskedunken. Wow. Jeg havde allerede glemt. Ja, det glemmer jeg ikke forløbet. Det kan jeg godt love dig. Ej, upgrade. Hello, det er min! Nej! Ej, det var simpelthen uheldigt. Der stod du lige kønne på. Det er simpelthen uheldigt. Og det er en lygtepæl. Kæft, jeg er god. Og vest. Åh, ja, her. Der er sådan lige ved det her lille skur. En person. En heavy sniper. Ja, han fik mig. Hvor en heldig wow. I luften. What? Kan du rest? Hvor er hun? Er hun der skyder på mig også? Ja. Lad være. Han er low. Fuck ham off. Giv mig bare hen. Åh, fuck. Han skalede mig. Han er død. Nice. Jeg tager bare et launch pad eller sådan noget af. Måske. Bare lige for at komme ind. Han er low. Han er død over mig. En på dig. Nice. Knocket. Nice. Han er helt død. Perfekt. Nå, oh, en til. Der kommer der. Ja, okay. Han er low. Nice. Død. Super. Lækkert, mate. Ja. Kom bagfra oh, også. Ja, den kan vi tage. Ja, skal da. Hvor er en deep boy? Hvad er det? Og så lige at lægge, hvis nummer 1 får nummer 3. Så vinder de. Ja, det er rigtig nok, det er rigtig nok. Så vinder de. Så ja, vinder det er også så lad os bare hen i hovedet. Jeg har et launchpad. Jeg sætter et launchpad. Hvis jeg kan se det, okay. Uden de skyder mig. Let's go! Lige over dig. Ja, yeah, nu. Åh, jeg har bare 2 mand. Der var ikke min kæft. Ja. Oh, shit! Ouch. Der er en helt ja, jeg prøver lige 2 minis. Åh, oh, vi vandt! Vandt vi? Nej, hvad? Nej, hvad? Var det nemt, mate? Var det nemt? Jeg sidder og drikker minis. What the fuck? What? Og så er det bare helt stille, når der er victory royale. Ja, det er der ikke på min, der kører no, musikken. Nå okay, mig der er helt stille. Jeg så tænkte, hvad sker der? Min spil går i stykker, fordi der ikke er nogen lyd. Ej, den er fed, den her glider. I like it. Der er en her i mig. Ja, en nok. Nice, er der en anden der? To, ja, der er en skud på mig. Der kom 2 mere? Jeg er en nader. Har jeg ikke med. Den er på mig. Ja, jeg er død. Jeg spørger, når folk bare lander på dig hele tiden. Mhm. Prøv at blive den. Og rappet også. Og fik den. Ja. Har jeg også fået et rap? Bare sådan helt sortet. Det er egentlig meget lækkert. Tjern, man ikke sådan kan skifte rappet på alles. Det kan du også godt. No. Der er en, der hedder Apply to All. Øj, den... Altså, det her bug med de her skins, det er simpelthen så mærkeligt, men nogle af dem, de ser bare fede ud. Jeg tror ikke, det er en bug. Tror du ikke, det er sådan for at maskere dem? Eller for at gøre dem anderledes? Altså... Det er jo sådan rimelig konsistent, så jeg tror ikke, det er en bug. Jeg tror, det er rigtigt nok. Det er rigtigt nok. Alle p-skins bliver til ham her, og hende her. Og alle... Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror ikke det er sådan alle, fordi at der er mange som har forskellige Hvad i alverden griner hun af? Ingen idé. Har du lige set den her med? Har du lige set det her skjold? Ja, det tænker jeg nok. Bagved. Offer. Ja. Åh, lige på mig. What? Ja. Nice, mate. Og så nogen over. Lad os bare bygge op. En død her. Nice. Fuck. Åh, shit, det vil jeg læse bagfra. Jo jo. Jeg tror, de fighter. Nice. Nice. Åh, der kom en der. På mig. Nice. Kan du få mig igen? Det kan jeg få lov til.
Hvad gør du? Åh, lige der. Åh, spader. Perfekt. Ja, okay. Næen. Det kunne de ikke lide. Nok en. Nice. Nok en mere. Nice. Hallo. Er en mere flere? Hold mere. Ham med motorcyklen, det var ham, der nakkede mig ned i Dusty. Der var ingen. Find det først. Flere? Ja. Og jeg bliver lander her også. What? Så går han op igennem min ting. Jeg knockede ind med min nades. Åh, oh, lol. Jeg prøver at komme op. Ja. Knockede ind her om siden af. Er du flere? Ja, jeg er flere endnu. Hvorhenne? Jeg kan ikke se. En lude. Jeg knockede to. Jeg ved ikke, om jamen, du er jeg vil gerne prøve at gøre det med de der... Hvad hedder de? Impuls. Ja, impuls nades. Jeg tror måske, at alle er døde nu. Hvad er du bagfra? Jeg har også hørt blive tre. Hvor er man det der? Nogen dør. En knocked. Han kunne ikke rykke sig. Og den er stadig tre. Og hvis han rykker sig, så... Han ved, han er fall. Og fra zonen. Knocked en. Ja, de kommer nu fra zonen og fra bjerget. Okay. Jeg er ingen idé, hvor folk er henne mere. Der er en knocked over mig. Fuck. Det er ham der, jo. Der er nogen herovre. Skud på mig. Ja, jeg er endnu. Nu lander ved mig og træet her. Ja, okay. Ham her, han kan godt lide at bygge ham her. Det kan man se. Og han læser samtidig med, okay. Ja, men der er helt hold hernede også. Nej, what? Han satte en væg. No. Han satte loft, og så ramte RPG mig selv. Ja. Han er low, no! Ja, jeg er død. Så bliver jeg snippet! Ja, jeg er død også. Ja, du er nummer to, what the fuck. Prøv at se, hvor meget forskel er med point. Ja. Du nakker ham, så er I vundet. Jeg tror, de vil have dig, fordi så har de vundet også. Ja. Godt også. Jeg ved bare ikke, hvor. Altså, jeg blev skudt fra alle sider med. Ja, sure. Men er det nummer et, der er herhenne? Mm, yeah. Ja. Det er over, han er stået. De døde. Nej, de vandt. De vandt, ja. Ja. Ej, det er ikke meget at gøre. Be seeing you. Awesome.